Når du skal fræse med kopiring på dit overfræser 1010, er der lige et par ting, du skal være opmærksom på i forhold til at få centreret kopiringen helt korrekt i forhold til dit fræsjern. Det man skal have, sådan en centerdorn, som man kører separat fra siden af. Den har et 8 mm skaft her, og så har den et kvartum ned i bunden, hvis man har brug for det. Men som udgangspunkt kommer maskinen jo med en 8 mm spændetang. Det man så gør, det er, man vender den op, skruer de to skruer ud, der sidder her i bunden, i forhold til den plastikring, der sidder i sålen. Pas på, at du ikke får smidt de her skruer væk. Dem skal du bruge senere igen på et andet tidspunkt. Så tager du plastikringen fra. Så lægger du kopiringen, du har købt. Der er to skruer med, dem skal du passe på, at du ikke får smidt væk også. Dem skal du bruge her. Så lægger du kopiringen ned i, og så tager du din centerdorn og sætter ned i din spændetang. Og så spænder du den bare med hænderne. Det er langt de fleste tilfælde nok. Ellers kan du altid spænde den med din rigtige tang. Det du gør nu så, det er, at du løsner ligesom og lader den presse op mod, for så sker der det, at kopiringen rammer på undersiden af centreringsdåren. Og det vil sige, at den kommer til at sidde helt i centrum i forhold til din spændetang på din overfræser. Så drejer du lige, så hullerne passer i sålen i kopiringen ud fra hinanden, og så tager du de her skruer her, der følger med. Og det er ret vigtigt, at du bruger dem her, og ikke bruger dem, der sad på sålen på din overfræser. Fordi dem, der sidder på din fræser, er skruer på undersiden, den, der følger med din kopiring, er maskinskruer og flade. Og hvis du ikke bruger dem her, der er flade, så sker der det, at lige så snart, altså hvis du bruger de skrå, så lige så snart du laver det her om, så på grund af de skrå underkanter, så vil den, automatisk trække kopiringen lidt ud af center og lidt ud af præcision. Så derfor er det ret vigtigt, at du bruger de skruer, der følger med kopiringen. Der er lige kæv i, så vær opmærksom på det. Og det betyder, at nu er kopiringen spændt fast i forhold til centreringen. Så løsner du din centerdorn nu her, og det gør du ved at lige skru den løs, tag den op, og så er din kopiring centreret. Det er måden at gøre det på.